Velkommen til Stauning Agro, som ligger ude på den jyske vestkyst. Mit navn er Frands, og jeg er ejer af virksomheden. Det er en virksomhed, hvor vi har en fuldlejnproduktion med 800 søer, og så driver vi ca. 600 hektar jord i sådan en alsidig planteavl med korn til vores gris, frøgræs og biomajs og stivelseskartofler. I forbindelse med, at vi skulle have nye dæk til nogle af vores traktorer, så har vi valgt at få sat AGRI STAR II fra Alliance på, blandt andet på den her traktor. Traktoren her kører rigtig meget kalk og spreder og har også en del andre opgaver. Så det er en blandet kørsel af del på landevej og også rigtig meget i marken. For os betyder omkostninger rigtig meget, når vi driver landbrug, og det har vi jo fokus på hele tiden. Omkostningen på AGRI STAR II dækkene virker for os til at være lavere end andre mærker, og det gør det fordi, at vi har siddet mindre fast i marken, vi har mindre omkostninger på vejene. Det ser ud som om efter en sæson, at dækslidet er mindre på dækket i forhold til andre mærker, vi har kørt med tidligere. Som udgangspunkt har vi sådan en tommelfingerregel, der siger, at vores dæk gerne skal holde omkring 4.000 driftstimer. Indtil nu i år har vi kørt omkring 800 timer på den her, og der er cirka forsvundet en halv centimeter af dækket. Så mit bud er, at de til fulde også kan leve op til det kvalitetskrav, som vi normalt har.